Hej, jeg hedder Stine Götzedue, og jeg er studievejleder og skolepsykolog. De fleste mennesker oplever at være nervøse til eksamen. Nervøsitet er faktisk en rigtig god ting, når vi skal præstere, fordi det er med til, at vi klarer os bedre under pressede situationer. Men nogle gange så kan nervøsiteten blive til en form for angst, kalder vi eksamensangst. Du kan arbejde med at kontrollere angsten på følgende måde. 1. Få styr på kroppen. Angsten viser sig ofte gennem kropslige reaktioner. Det kan være hjertebanken, rysten, ondt i maven. Det kan også være med at få kvalme. Alt det kan man arbejde med, når man sidder inde til eksamen. Man kan gøre det ved åndedrætsøvelser. Og for nogen kan man også gøre det ved hård fysisk træning. Hvis man oplever, at angsten bliver for slem, kan man fx lave en squat eller en sprællemand. Eller man kan lige fokusere på sit åndedræt. 2. Få styr på tankerne. Angsten viser sig ofte igennem destruktive tanker. Man kan lave nogle små kort, hvor man får erstattet de destruktive tanker med nogle positive tanker om sig selv, om hvad andre tænker og om, hvad man kan bruge det til i fremtiden. Kortene kan du have tilgængelige, for eksempel i forberedelseslokalet, hvis de destruktive tanker banker på. 3. Husk til din eksamen. Sig højt for lærer sensor, at du er nervøs. De er der for at hjælpe dig. Det er okay at tage små pauser undervejs. Du kan tage en tår vand eller fokusere på udåndingen i dit åndedræt. Husk, det er kun et øjeblik af dit liv, og det går over igen lige om lidt. Regionen Syddanmark har lavet en app, som hedder Ro. Den er gratis at downloade, og den har masser af redskaber til, hvordan du kan hjælpe dig selv med eksamensangst. Du finder linket til appen lige nedenfor. Held og lykke med eksamen.